Vi arbejder her for tiden med tilbedelse. Lovprisning, det er den første del af Guds kompas, som vi arbejder med tirsdag aften til bønneskole eller bibelskole her i efteråret. At Gud han gav os en plan gennem Israels lejerordning i ørken, hvor de kommer ud af fangenskabet. Ud af Egypten, når de befinder sig så i ørken, og nu skal de have dagligdagen til at fungere. Og Gud han taler til Moses, og han siger til Moses, jeg vil gerne, at Israel vil leje sig ind på en meget bestemt måde. Når I flytter jer fra et sted til et andet, så skal I gøre det på den måde. Når I går i krig, så skal I også følge den samme orden. Og det giver os et billede om, hvordan Gud vil, at vi skal indordne vores liv for at nå det, han har kaldet os til. For at opleve den fred og den frihed, han har for os. At finde lykken i livet, som han har lovet os. Jamen, vi ser det hver eneste søndag formiddag i den aroniske velsignelse, at han vil, din far i himlen, som elsker dig, vil, at du forstår, at han vil velsigne dig. At du går under en åben himmel. At hans kærlighed vil være med dig. Det er ikke mere, han vil, end at velsigne os. At han vil bevare os. Han vil beskytte os. Som Olof var ind på, jeg kan hvile i ham, mens stormen raser. Fordi det er ham, der bevarer mig. At jeg ved, at jeg i min dagligdag, som menneske, oplever igen og igen og igen mit eget behov for at opleve Guds nåde i mit liv. Og han lover mig, at hver eneste gang, jeg kigger op på ham, så vil han lade sit ansigt lyse over mig. Og han vil være mig nåde. Er det ikke fantastisk? Er det ikke fantastisk, at Gud han lover os, at når vi kommer til ham og siger, far undskyld, at han har allerede sagt, du er tilgivet. Fordi han siger det i velsignelsen. At mit ansigt vil lyse over jer, og jeg vil være jer nådig. Halleluja. At jeg kan få et liv, hvor jeg vandrer i fred. Det er et spørgsmål om, hvor finder vi det? Og det er der, hvor Gud han giver os jo en måde at indrette livet på, at hvis vi følger det, så kan vi komme ind i en tættere vandring med Jesus Kristus. Og det begynder alt sammen ved at lovprise, at ophøje. At når vi i vores liv ophøjer ham, når vi lovsøger ham, når vi lovpriser ham, og ved hvad, jeg taler ikke om sådan en formiddag, når virkelig han spiller, og vi synger, og det er helt vidunderligt, og Helligånden siger, nej, jeg mener manden, når man går ned ad vejen, og man står over for en hel uge, og det eneste, det fjende kan sige, det er, kan du huske mange ting, du skal nå, du kan aldrig nå det, du kan bare glemme det, du er træt allerede nu, og det er bare manden formiddag. Det er der, hvor jeg løfter blikket, det er der, hvor jeg siger, du er en god far. Det er der, hvor jeg begynder at ophøje ham. Det er der, hvor jeg begynder at sige, jeg har elsket dig, det er den, jeg er. Det er der, hvor jeg oplever min nærvær sammen med ham. Det er den daglige vandring sammen med Jesus Kristus. Det er den kraft, vi har. Fordi når vi ophøjer ham i vores daglige dag, når vi lovsynger og lovpriser ham, hvad er det, det gør i os? Det næste punkt på kompasset, det er søde siden, og det er Jesus Kristus. Når vi ophøjer Gud, vor far i himlen, så baner vi vej ind i vores eget liv for, at den opstandelsens kraft, som vi oplever i Jesus, det kan fungere i vores eget liv. Når vi elsker vores far i himlen, det gør Jesus Kristus i livet i os. Og det er der, hvor når Jesus bliver livende i os, når hans kraft i vort liv bliver til dagligdagen i vort eget liv, det er der, hvor Helligåndens kraft kommer. Fordi når Gud sagde, han lagde lejeordningen ud for Moses, og han sagde til Moses, først så er det på østsiden, det er jule, det er lovprisning, det skal altid gå først, det skal altid være foran, det skal altid være det, man prioriterer først, fordi vi baner vej ind til magten og kraften.
Og det er den, der sidder på min højre hånd, siger Gud. Og vi ved, at Jesus Kristus, han sidder ved Guds højre hånd. For det er det, Peters budskab på pinsedag. Og ved du hvad, det var ikke bare noget, han fandt på, men Peter, han forstod i den oplevelse, at når Jesus Kristus sidder på højre hånden, at Gud den er mægtig, at han havde udgivet Guds hånd, men først skal han sidde i magtsæden i vort liv. Og vi ved, at Gud siger til os i Psalm 22, at når vi ophøjer ham, når vi lovpriser ham, så troner han på vores lovsang. Og når Gud troner på vores lovsang, hvor sidder Jesus Kristus? På hans højre hånd. Amen. I mit liv. Og når Jesus Kristus sidder med den højre hånd af Guds magt i mit liv, hvad sker der? Og det er det, Peter forkynder om. Så udgød han Guds ånd i mig, opstandelseskraften i mig. Og hvad er det, det gør i mit liv? Det gør, at det giver mig kraft og styrke til at leve et helligt liv. Ved du hvad, hvis der er noget, vi har brug for i den tid, vi lever i, det er for at leve et helligt liv. Halleluja. Amen. Et helligt liv. Et liv, som ærer vor far i himlen. Et liv, som viser verden om den kærlighed, vi taler så meget om. Jeg har sagt det mange gange til undervisningen her på det sidste, men det er en citat af Francis af Assisi, hvor han siger til dem, som følger ham, gå ud og forkynde budskabet om Jesus Kristus. Gå ud og gør disciple. Gå ud og evangelisere. Og hvis det er nødvendigt, så brug ord. Så jeg forstår det, at vores dagligdagsliv er vigtigere end noget andet. For det ser os. Det følger med os. Hvordan er vi, når ting der går os imod? Ved du hvad, når sejren er der, så kan vi godt blive sejren. Men når vi står midt i kampen, hvad gør vi? Og Gud han sagde til os fra begyndelsen af, at hvis ikke vi har Jesus Kristus som troner i vort liv, så vil Helligåndens kraft have ingen virkning. Fordi det er den hellighed, Gud har kaldet os til. Og når Helligåndens kraft er udgivet i vores liv, og ånden begynder at virke i os, hvad sker der så? Fra vestiden, så bevæger vi os mod nord, og nord, det er Guds ord. Hør, hvad Gud siger til os. Vi lovpriser ham. Han troede på vores lovsang. Helligåndens kraft bliver en del af vores liv, og der og kun der vil Guds ord blive åbenbart i vores liv. Hvor alle i kirkens historie har vi begyndt i nord. Har vi begyndt med at lade os forklare, hvad Guds ord siger til os. Lad os høre, hvad Guds ord siger. Og Gud sagde selv, at mit ord kan blive åbenbart kun igennem mit ord. Det skal være levende i vores liv. Jeg så her i løbet af ugen en mindetavle, der er sat op på det sted, hvor kirken var. Det var ikke en kirke, det var bare en ganske almindelig hus i Los Angeles, på Sousa Street, hvor Guds Helligånd faldt, og det vi kender som den pinsebevægelse. En del af det jo ikke kun der, men det er nok det sted, som det er mest kendt. Der er en mindetavle, der sidder der på bygningen. Og der står, at ja, på den dato, så oplever det det, og William Seymour, han var pastor og det. Og så står der, vildt, så sagde, og deres budskab var Guds frelse, hellighed og kraft. Frelse, hellighed og kraft. Ved du hvad, hvor enkelt er det i vores liv? Hvis vi vil bare give os selv til det. Men det, som Gud han beder os om at gøre først i livet, det er nok det sværeste for os alle sammen. Fordi det kræver noget af os. Det kræver noget af os. Det kræver, at det er os, der kigger i spejlet og siger højlydt til det, vi ser i spejlet. Du er elsket af Gud, din far i himlen, og han elsker dig, og det er det, du er. Halleluja. Det kræver, at vi er dem, der løfter hænder, og vi er dem, der lovpriser og lovsynger ham.
Det er os, der skal begynde at handle på det, fordi når vi handler på det, så åbner vi himlens velsignelse. Som vi har snakket om her på det sidste i Paulus, der skriver i 1. Korinther, 1. kapitel, vers 18 til jeg tror det 25, vi har snakket om, men i specielt vers 23 og 24, hvor der står, at det her vores budskab, siger Paulus, det er det korsfæstede Kristus. Det er ikke et budskab. Mit budskab, det er korsfæstet. Tak skal du have. Men han siger, at det er det eneste, vi prædiker, det er det eneste, vi tror på. Fordi når vi forstår, at vi begynder at ophøje det, at når vi står over for noget, der er umuligt i vores liv, at vi ved, at vi kommer igen. Vi ved, at vores far i himlen, han baner vej. At vi ved, at vi er mere end sejr her i livet, på grund af Jesus Kristus. Så når jeg er korsfæstet, så ved jeg, at opstandelsens dag ligger lige foran mig. At der kommer en ny dag, der kommer en ny begyndelse. Så jeg prædiker, og jeg lever i Jesus Kristus. Det er en korsfæstet. Fordi uden død, er der ingen liv. Og det er vores budskab, som er så anderledes end verdens budskab. Fordi verdens budskab fortæller os, at vi lever, så dør vi om den dag. Men så dem, som tror på Guds kraft, vi prædiker, nej, der kommer døden først, og så lever vi. Og vi lever i al evighed. Og vi lever i den kraft, som han har givet os. Men vi kommer altid tilbage til spørgsmål. Er vi villige til? Er vi villige til at begynde at prøve ham? Er vi villige til at begynde at prise ham? Fordi det er vores villighed, der bringer vejen for kraften i Gud. Lad os gå videre. Amen. Yes, er der lyd på det her? 3, 4, det er der. Tak, Joe, og tak for dit store hjerte, du har. Det er bare så vidunderligt at mærke og opleve. Jeg er glad for at kunne stå her i dag. En uge har været meget spændende. Måske lidt for spændende. Og sådan er det bare nogle gange, så er det ikke altid, det går lige som vi havde forestillet os. Jeg havde i fredags forestillet mig, jeg havde taget fri fra arbejde, og jeg tænkte, nu skal jeg have en dag, hvor jeg er sammen med min far i himlen. Hvor jeg skal forberede mig og bare dykke ned i Guds ord og virkelig bare nyde godt af skriften. Og så sker der bare noget, så gør, at jeg må lægge det til side og tage afsted. Så kan det jo gå en gang imellem. Og jeg ringer sådan til Joe og siger til Joe, godt, at du lige skal være en lille backup, fordi jeg ved ikke lige, hvordan det har ledes. Men så, hvor far hjemme, han er bare kærlig. Han er bare god. Så da jeg vågner lørdag morgen, selvom vi skal til bryllup, vi skal ud af døren klokken 11:30, da jeg slår øjnene op lørdag morgen, der kommer nogle ting til mig, så jeg begynder bare at sidde og skrive ned, og skrive ned, og skrive ned. Og det klarede jeg på en time eller halvanden. Og så måtte jeg lægge det fra mig, fordi så skulle jeg altså til at klæde om. Jeg var nødt til at gøre det fint, når vi skulle til bryllup. Sådan er det jo. Og vi kom til det her bryllup, fuldstændig fantastiske bryllup, og havde en rigtig dejlig eftermiddag og aften. Og nu er vi her, og det er bare super dejligt. Og jeg har det jo på den måde, at jeg kan godt lide, og det kan Brisa skrive under på, det sker bare desværre rigtig sjældent, nok lidt for sjældent, at Brisa synes, at jeg stiller mig ud bag kødbrødrene. Men jeg har det på den måde, at jeg kan godt lide at blande tingene, og bare mixe og hælde et eller andet op, og så ser vi, hvad der sker. Jeg smager altså på det undervejs. Bare roligt. Og så er det også nok lidt med det her budskab, som jeg har til den her formiddag. Fordi vi har haft det her kursus om taknemmelighed. Jeg var her ikke selv. Men jeg hørte overskriften, og jeg så bare lige en linje, og så tænkte jeg, wow. Og så har vi haft det her med at prise Gud, at tilbede ham. Og så kom den her sætning til mig.
At have et taknemmeligt hjerte, som vil prise Gud. At have et taknemmeligt hjerte, som vil prise Gud. Og så sidder vi og tænker på, jamen, det har jeg også. Jeg er der taknemmelig. Ja. Det er der ikke tvivl om. Det er det der. Men taknemmelighed er ikke bare noget, vi siger. Det er noget, vi gør, som faktisk Assisis også nævner i sit udtryk. Taknemmelighed, det er ikke bare noget, vi siger, men det er noget, vi gør. Det er noget, at vi er. Halleluja. Der er mange i verden i dag, som faktisk ikke er taknemmelige. Og nogle gange så er jeg bange for, at det her, det der sneder sig lidt ind i vores rækker, ind for vores mure, ind bag, ind i de kristne rækker, hvor at vi tager tingene lidt for givet. Jamen Gud, han har jo lovet, at han er blevet. Jamen det skal jo nok gå, alle sammen. Jamen det skal det nok også. Men vi må have et taknemmeligt hjerte, der bare vil prise vor far i himlen, der bare vil udtrykke vor glæde, vor kærlighed og vor taknemmelighed til ham for alt det, som han har gjort for os. Amen. Han har gjort så utroligt, usigeligt meget for os. Han har frelst os for evig fortabelse. Bare det alene burde være nok til, at vi rejste os op lige nu, og så bare priste ham resten af eftermiddagen. Amen. Hvorfor er du her? Amen. Come on. Lad os gøre det. Halleluja. Men han har så meget godt for os. Han har så meget godt for os. Og jeg tror, at det er vigtigt, at vi forstår, at vi prøver at gribe denne dybde med taknemmelighed. Amen. At sige Gud tak. At give ham pris. At give ham ære. Amen. For når vi gør det, så oplever vi hans trofasthed. Så oplever vi hans kærlighed. Så oplever vi, hvordan tingene vil lykkes for os. Halleluja. Halleluja. Lad os prøve os op i Kolossenserne og kapitel 2 og vers 1. Jeg vil nemlig have, at I skal vide, hvor svær en kamp jeg har måttet kæmpe for jer. Og for dem i Laodikea. Altså det er lidt svært. Det vil jeg sige. Det havde været nemmere, hvis der bare stod IKEA, men det gør jeg altså ikke. Og for alle andre, der ikke har truffet mig, for at de skal trøstes i deres hjerter og knyttes sammen i kærlighed og nå til den fulde rigdom på vished og indsigt, nå til erkendelse af Guds hemmelighed, Kristus, i hvem alle visdommen og kundskabens skatte er skjult. Der ligger så mange skatte skjult i vor Herre. I hans ord. Og jeg tror, en af de skatte, som vi skal opskatte, og som vi skal værdsætte, og som vi skal tage fat i, er taknemmelighed. Hvis vi har et taknemmeligt hjerte, så bliver det bare så meget nemmere. Det bliver bare så meget nemmere. Hvis vi har et taknemmeligt hjerte, så vil vi bare prise Gud. Så vil vi bare ære ham. Vi kan slet ikke lade være, fordi vi har et taknemmeligt hjerte. Vi har et taknemmeligt syn på tingene. Hvorfor dit, og hvorfor dat? Ja, det kan man spørge sig selv om så mange gange.
Men vi kan ikke bruge det til noget. Vi kan ikke bruge det til noget som helst. Det vi kan bruge til noget, det er, at vi kan stille os foran vores far i himlen. Og så kan vi begynde at ære ham, at tilbede ham, at prise ham for alt det, som han er, for alt det, som han gør, og for alt det, som han har gjort. Halleluja. I ham er alle visdommens og kundskabens skatteskjul. Jeg tror, at det her med taknemmelighed, det kan også godt være en gave, at vi modtager. Amen. Vi kan modtage en gave. Lære os selv at være taknemmelige. Huske på alt det, som sker, som er godt. De små ting. Det, som ingen ser. Når man får en gave, hvis du får en gave, så har du to muligheder. Man kan åbne den gave, være taknemmelig, bruge den, udforske den gave. Hvad kan jeg bruge den til? Hvad giver den mig? Hvad gør den for mig? Taknemmelighed, det gør noget godt for os. Det giver os en usigelig glæde. Det gør, at vi har bare lyst til at prise ham for. Til at ære ham. Vi kan også gøre noget andet. Vi kan også få en gave, uden at være taknemmelig eller glad. Og man bruger den ikke. Det er jo lidt trist. Vi alle sammen, vi har prøvet at få gaver, går jeg ud fra. Det håber jeg, at du på et tidspunkt i dit liv har fået en gave. Og der er den der forventning, når du får en gave. Og du tænker, jeg ved, hvad det her er. Er det her noget for mig? Er det noget, jeg kan bruge? Og man kan måske gøre sig nogle tanker, nogle forestillinger om, hvad den her gave, den vil gøre for en. Og man åbner den her gave, og så tænker man, okay, det var godt nok ikke lige det, jeg havde forestillet mig. Men sådan af ren høflighed, så skruer man et lille smil på, og så siger man, tak for gaven, det var nok en fin gave. Men ind i sig selv, så tænker man, hvad i alt? Hvad skal jeg bruge det her til? Altså, jeg ved ikke, er det kun mig, der oplevede det? Okay. Jeg tror, at vi alle sammen, vi kan genkende det til det her. På et eller andet tidspunkt, at det måtte være sket for os, ikke? Men ser du, der er en kæmpe forskel. Fordi når Gud, han giver gaver, så er det fuldkomne, lutre, gode gaver, han giver til sine børn. Kan jeg få et amen på det? Amen. Amen. Ved du, hvad han kender dig indefra og udefra? Amen. Halleluja. Så han ved præcis, hvad du trænger til. Halleluja. Han ved præcis, hvad du trænger til. Halleluja. Så når vi får gaver fra Gud, så skal vi ikke sidde og kigge på dem. Vi skal pakke dem ud. Og så skal vi være taknemmelige. Fordi at vi ved, at han ved, hvad der er bedst for os. Hvad vi har brug for. Hvad vi trænger til. Amen. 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 Jeg tror, det er vigtigt, at vi griber den her dybde. At vi griber den her med, hvor vigtigt det er. For det bliver så meget lettere for os. Det bliver så meget lettere for os at bare løfte vores hænder
og tilbede vor far i himlen. Hvis man er lidt utilfreds, hvis man er lidt sur, hvis man er lidt svær, hvor let er det så at løfte sine hænder? Det er lidt mere vanskeligt. Det er lidt sværere. Det er altid super let at løfte sine hænder og prise Herren, når alt det bare kører derudad, og alt det bare, der er medvind i håret, og solen skinner, og det er bare lækkert. Halleluja. Men når det ikke lige går, som vi havde forestillet os, så er det ikke altid så let. Men vi må være taknemmelige. Der står i skriften, at vi skal sige Gud tak altid. Vi skal sige Gud tak altid under alle forhold. Amen. Amen. Ikke for alle forhold. Vi skal ikke takke ham, fordi at vi er blevet syge. Vi skal ikke takke ham, fordi at det går elendigt. Men vi skal takke ham, fordi vi ved, at han er med os, og han vil os det bedste, og han får os ud af den her situation. Det her, det er bare midlertidigt. Det er kun for en periode. Der kommer til at ske en forandring, fordi vores far i himlen, han er med os. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg elsker det skriftsted, der står i Efeserne 1, og 17 og 18. En bøn, der står der. Paulus, han skrev den her. Og det er en bøn, som jeg bruger selv ofte. Og jeg har tænkt mig at læse den her for jer. Og jeg beder om, at vor Herre Jesus Kristus Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdommen og åbenbaringens ånd til erkendelse af ham med jeres hjertes øjne oplyst, så I forstår, til hvilket håb han har kaldet jer, og hvor rig for herligheden hans arv til det hellige er. Amen. Jeg synes, det er nogle fuldstændig vidunderlige vers. Og jeg vil bare opfordre dig til at bede det her ind i dit liv. At bruge den her bøn selv. At han må oplyse mit hjertes øjne, så jeg ser, så jeg forstår den dybde, der er i ham. Og hvilken betydning det har, at det er taknemmelig. At jeg er taknemmelig for det, som vi har fået. Vil du være Gud? Han er trofast. Gud, han er kærlig. Gud, han svigter ikke. Han er retfærdig. Og når noget ikke er, som det skal være, så kommer han til at sørge for, at det bliver, som det skal være. Punktum. Amen. Sådan er det. Der er ikke nogen diskussion. Halleluja. Når vi starter vores livsforandring med vores far i himlen, så kender vi vores mål. Vi ved, hvad målet er. Målet, det er himlen. Målet er at være sammen med ham for altid. Og bare prise ham i livet. Men i mellemtiden, der er en vandring, der er en rejse. Og vi ved ikke, hvad morgendagen bringer. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske på vores vandring. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske på vores rejse. Men det vi ved, det er, at han har lovet, at han vil være med os. Og han vil Amen. Være ved vores side. Ja. Halleluja. Amen. Halleluja.
Ved du hvad, jeg er så taknemmelig. Jeg er så taknemmelig dybt nede i mit hjerte for alt det, som jeg har fået lov til at opleve som et Guds barn. Som en troende. Som en nyfødt kristen. Halleluja. Ved du hvad? Jeg har fået lov til at opleve en masse vidunderlige ting, både i Ukraine, i Polen og steder rundt om i Danmark, at Gud har været med. Halleluja. Jeg har set fantastiske ting. Jeg har oplevet, hvordan han har grebet ind, hvordan han har forvandlet menneskers liv, hvordan han har frelst folk, og hvordan han har helbredt folk, hvordan han har kommet med ord til folk, som de har kunnet bruge direkte i en situation, som de har stået i. Gud, han er fuldstændig vidunderlig og fantastisk. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg er så taknemmelig for, hvad Gud han har gjort. Amen. Jeg er så taknemmelig for, at jeg kan være her i dag. Jeg er så taknemmelig for at være en del af denne her kirke. Jeg er så taknemmelig for, at du er en del af den her kirke. Jeg er så taknemmelig for, at folk er trofaste her, at de møder op igen og igen, støtter op og er med. Jeg er så taknemmelig for hver eneste en, der er her. Far i himlen, han er vidunderlig. Og han har det bedste for os. Han har det bedste for os. Vi skal give os tid til at bare prise ham, til at bare ære ham, til at bare løfte hans navn op og give ham ære. Halleluja. Halleluja. Og jeg synes, at vi skal tage en stund, hvor vi bare lovpriser ham og tilbyder ham. Halleluja. Skal vi ikke rejse os op? Tak, Jesus. Kora, bare.